har du hørt om fælles data og talepulje. Det er ret smart. Med OnePlus fra TDC Erhverv kan I vælge, at alle medarbejderne deles om al den tale og data, som abonnementerne indeholder. Det hele er én stor fælles pulje. Forestil dig, at Lars og Birte og Jakob er kollegaer og har hver deres telefonabonnement. De taler og bruger data hver især hver eneste dag. Men Birte bruger generelt lidt mere end Lars. I stedet for, at Birte betaler ekstra, og Lars betaler for noget, han ikke bruger, ja, så går det hele ned i en fælles pulje, så Birte bare bruger det ekstra, som Lars ikke bruger. Næste måned er det måske Jakob, der bruger mere. Tale og data fra puljen kan bruges i hele EU, ligesom at kald fra Danmark til udlandet også er omfattet af puljeløsningen. I slipper for besværet med at forudse det rigtige abonnement til den enkelte medarbejder, og kan roligt glemme alt om praktikken med fordeling af tale og data. Det sørger vi alt sammen for. Fælles data og talepulje er blot en af fordelene med OnePlus fra TDC Erhverv.